Jeg tager til Grønland, fordi jeg ikke kan få arbejde i Danmark. Det nyliberale regime har skabt et samfund med færre muligheder. Et sværere samfund. Så jeg stikker af. Men det er jo set før, folk har emigreret på grund af det regime, de har levet under. Jeg har fået arbejde på seminariet Nuuk, som underviser i det pædagogiske fag. Det er jeg fantastisk glad for. Det er velkendt arbejde for mig, og jeg ved, jeg trives med det. Ansættelsen har ingen tidshorisont, så jeg ved ikke, hvornår jeg kommer hjem igen. Så indtil videre er jeg i Nuuk, en fremmed, men også meget genkendelig verden. Butikkerne er for eksempel de samme, men de er svære at finde. Jeg måtte nærmest gå rundt og tage i dørene for at finde Matas. Her er den centrale plads i Nuuk, hvor folk mødes, og hvor diverse husflid og actionfilm sættes til salg. Indimellem får vi gæster. De skal op til hans egen statuen og stå. Det var hans egen, der startede det hele. Han kom hertil i 1721 for at finde nordboerne og kristne dem. Men efterkommerne til vikingerne var gået til grunde, og i stedet fandt han inuit. Hans egen synes, at grønlænderne var koldsindige, følelsesløse og dumme, og uden lov, orden og disciplin. Desuden synes han, at de var grove, umoralske og ganske urenlige. Men han skildrer dem også som stort set omgængelige og fredelige mennesker, der tager sig af hinanden og deler det, de har med hinanden. Grønland har udviklet sig til at være et moderne velfærdssamfund på grundlag af kontakten til Danmark. Det er et meget lille samfund med en befolkning på størrelse med Lolland, men de har alle institutioner, og de vil meget gerne være selvstændige. Således er de optaget af globaliseringen og af at deltage i globaliseringen. Men det kræver for mig at se, at de får noget mere uddannelse og noget bedre uddannelse. Men så vidt jeg kan se, er de godt på vej, og det er spændende at være med til. Jeg bor ved kant, det vil sige midlertidigt, på første salen bag det grønne hus. Jeg deler lejligheden med Sten, som er op for at være gymnasielærer i idræt og fysik. Han har været op før, og det er rart, der er en, der kender forholdene. Det her er seminariet. Jeg bor der, og seminariet ligger der. Så jeg har en kort cykeltur på 3 minutter, eller en gåtur på 10 minutter, når jeg skal på arbejde.